du din regnskab, når du går til Stramaj? Vil du skjule for de andre, at du er gift med mig? Jeg er faktisk helt i tvivl nu, om du stadig elsker mig. Hvorfor lægger du din regnskab, når du går til Stramaj? Du broderer klokkestrenge med blomster på. Jeg kigger ofte på dem for at forstå, at du altid skal afsted, min hjertens kære. Og din bryllupsring, den ligger altid her. Hvorfor lægger du din regnskab? Det er dejligt. Når du går til Stramaj, vil du skjule for de andre, at du er gift med mig? Jeg er faktisk helt i tvivl nu, om du stadig elsker mig. Hvorfor lægger du din regnskab, når du går til Stramaj? Hvorfor lægger du din regnskab, når du går til Stramaj? Ja, og mine damer og herrer, skal vi i gang med det. Det er fedt. Det synes jeg i hvert fald rigtig rart. Ja, det vil sige. Det var super simpelt. Ja, bare den der sunde der. Ja. Og hvis I